Klokken er 7:26, og så er Nick og Jay med i studiet. Godmorgen, drenge. Godmorgen. Ja, godmorgen. Ja, yeah, og velkommen til det mørke Jylland. Jamen, det er sgu mørkt. Ja, pænt mørkt. Bogstaveligt talt her. Har I sovet i byen, eller? Ja, nej. Det vil ikke ud med. Nej, ikke i bilen. Ikke i bilen? Det vil også være meget underligt, vil det ikke? Jo, men der er nogen, der er gode til at tage sådan en lille soldaterlur, ikke? Ja, ja. Men ikke, ja. Okay. Hvad er jeres forhold til Jylland i øvrigt? Det er stærkt, mand. Det er dejligt. Vi sov her nærmest. Ja, vi sov faktisk i Aarhus i nat. Det var også et dejligt sted, ikke? Mm. Og nu er vi bare ude på landevejen. Man siger måske lidt mørkere, men det synes jeg nu ikke. Jeg synes, når først solen står op, og folk smiler, så er alt skønt. Okay, cool. Lad os starte med at sige tillykke i øvrigt også med det nye album. Et fedt nyt album. Fedt nyt album, ja. Tak skal jeg. Der er mange snakker om, at I er blevet mere voksne, og det klæder jer osv. Hvordan forholder I jer til det? Jamen, det forholder vi os som altid. Både helt cool og uforstående og ganske ligeglade med. Okay, uforstående og ligeglade. Jamen altså... At man skal nævne noget med voksen, det alt andet ville være underligt, synes jeg. Hvis vi stadig lavede musik, som vi gjorde i 2002. Mm-hmm. Så det er bare en naturlig udvikling for Nick og Jay? Det synes jeg, ja. Så vi har det med at ændre sådan alt hele tiden, og så er der nogen, der falder af, og så er nogen, der kommer til os. Det er alt lige fra tøjet til hvordan man bor, til hvor man kommer, og til hvordan vores musik lyder. Mm. Vi elsker det musik, vi lavede i 2002, vi elsker også det, vi laver nu, men det er ikke det samme. Det er det ikke helt. Det er bare positivt. Om nogen så kalder det mere voksen eller anderledes, eller nogen kalder det bedre, og nogen kalder det dårligere. Det er sådan lidt svært. Jeg ved, der er nogle kunstnere, der også sådan, måske har lidt akavet forhold til deres bagkatalog. Hvad med jer? Ja, det er rigtigt. Det er der nogen, der har. Men det kan jo skyldes mange ting. Det kan skyldes måske, at nogle kunstnere går ud, og så laver de country-musik på en plade, så er det konceptet, så er det næste, der er de utrolig elektroniske eller et eller andet. Men vores musik er egentlig altid baseret på nogle historier, og som vi kan mærke, baseret på en god produktion eller en helt nedskaleret version med en guitar eller et klaver eller et eller andet. Så det er sådan set bare, hvad der rører sig, når man hiver numre op, som er for vores vedkommende nogle klassikere, hvad skal man sige, eller nogle hits, eller et eller andet spil, Hot, for eksempel. Mm. Jamen, der går 3 sekunder, og så er folk ligesom er mere op at køre. Der er mere fest, end der var for 10 sekunder siden, ikke? Så altså, på den måde er det bare en gave. Altså, det er jo ikke, det kan jeg ikke se, hvordan man kan brokse over. Nej. Vi kan også øve at sige tillykke med en Danish Music Award, fordi I fik jo årets nytænkerpris. Ja. Jamen, jeg spekulerede også sådan lidt, altså nu er I har været på i 11 år og sådan noget, og så får man en nytænkerpris. Jo, men som I sagde, det var altså for sådan en markat på sig, det vil vi rigtig gerne have. Jeg ved nu ikke, om det var fordi folk tænkte, drengene, man, de tænker bare nyt, eller fordi vi har sådan nogle utrolig seje følger derude og fans, der gjorde det. At vi bare... Det var det, de kunne stemme på. Ja, de kunne stemme på. Altså, ja. Også igen, altså, vi er bedst til at vinde de awards, som, hvor folk kan stemme, og det er også de awards, som vi egentlig er gladest for. Det må de være det vigtigste og de bedste. Men altså, det var en sej kampagne, det der, fordi vi kom ud, og vi mødte folk på en ny måde, og hvad skal man sige, nogle gange, når man går ind og laver nogle forskellige tiltag med nogle af de der store virksomheder og store firmaer, som i sig selv er ganske godt brandet, men så bliver det tit meget usexet, og det bliver tit meget, nogle 60-årige, der skal sidde og lave et eller andet ung sprog på Facebook eller et eller andet. Men den her gang, der var det ligesom, det var vores jargon, og det hele handlede om musik, ikke? Det var bundet op på ny musik, man kunne høre på en ny måde. Det var bundet op på, folk skulle gøre nogle forskellige ting for at få noget musik. Så det var sådan meget, det var sejt forløb, og vi blev selv overrasket over, hvor godt det fungerede. Ja. Der var også en fed kampagne med United, hvor da den single kom ud, singlen United, der var der interaktivt også med, at man kunne ringe til et nummer, høre en fan og fortælle nogle forskellige ting, man kunne få fat på os, og man kunne høre musikken på, når man ringede til et nummer. Der var ligesom, der sådan foregået ret mange seje tiltag omkring det her, som var lidt anderledes, ikke? Der er hård konkurrence, så man skal finde på ting. Ja. Fredag morgen, Radio ABC med Nick og Jay Forstadsdrømme. Klokken er 19:08. Godmorgen, Skipper, hvordan du er? Hey, godmorgen. Hvad var det? Ha' lige en god weekend.
Nick & Jay med i studiet lige nu. Der er nyt album ude, og vi stod faktisk lige her i studiet, mens musikken spillede og snakkede lidt om musikken og produktionerne og sådan noget. Der har været flere folk med ind over den her gang. Det er ikke bare John og Jules, som har siddet bag knapperne. Ja, men der har været Puma indover, som også er en producer, som vi har arbejdet med mere og mere og mere de sidste par år. En DJ har lavet en skæring, og nogle andre producer helt udefra har lavet nogle udkast, som vi har færdiggjort. Der har været mange producer indover, faktisk. Jeg har jo også selv lige skruet på nogle knapper, ikke? Ja, ja. Vi skruer også selv på knappen. Skriver ikke kun. Ja. Hvad har der været nogle inspirationskilder på det nye album? Er der noget, I har kigget til og tænkt, det der, det er fedt, det kan vi også ligesom gribe fat i og få noget ud af? Vi har faktisk kigget ret meget til Danmark den her gang i forhold til, hvad vi plejer. Vi plejer meget at lade os inspirere, hvad der sker ude i verden og sådan noget. Det gør man selvfølgelig stadig. Man skal huske at kigge ud af, men vi også, altså, der er sådan alt lige fra det her mørke vejr til de her sindssyge sommer, vi har her i landet og sådan noget, og har vi... Så man rynger meget inspiration i sådan landet i sig selv, vil jeg sige. Og den her mentalitet, vi har her op nordpå, ikke? Så det behøver ikke at være et eller andet musikalt feature, som I synes, der lige er fedt i øjeblikket. Det kan også være, at bladene falder. Ja, lige præcis. Nå, men altså klart, der er jo mange ord i vores musik af gode grunde, fordi det er rapmusik, ikke? Og derfor så er det jo oftest baseret på en idé eller en et eller andet tema eller nogle fede billeder, vi har til et vers, som det er ikke altid omkvædet først. Det kan sagtens være verset, der kommer ud af ingenting, og så er der, det passer sammen med et andet vers, jeg har skrevet, og så linker man det sammen til et omkvæd. Så på den måde, der har vi egentlig prøvet at træde to skridt til venstre, og så se, hvad fanden der egentlig foregår, og hvem vi er nu, og ja, hvor vi skal hen, og hvor vi kommer fra, og så nogle ting i højere grad end, ej, jeg elsker soulmusik. Lad os lave et soul-inspireret album, hvilket også er fint, og al respekt for det, men vores musik, det er nu engang... Det er lidt noget andet. Ja, det er en anden tilgang til det, ikke? Så. Der er noget med, ret mig, hvis jeg tager fejl, I har et udtryk, der hedder, er det fed techno eller vild techno? Og det er ikke eksisteret så meget på det sidste, men det er rigtigt nok, den kører vi på et tidspunkt. Jeg tror, det var fed techno. Fed techno? Ja. Om det er fed techno, det er bare noget, hvis noget... Hvis noget svinger, ikke? Hvad er fedt techno lige nu for jer? Nå, men det er som fuldstændig, som manden siger, ikke? Altså, du kan snakke om kunst og musik, og hvad er det hele egentlig for noget? Og så kommer der Avicii, som merger country og dance, og det bliver hvad skal man sige, sidestillet med, da Dylan, han gik fra folkmusik til mere, du ved, hård rock og sådan nogle ting, ikke? Men altså, ja, det er fint nok, alle de der genre, men basically, jamen, hvad handler det om? Du kan sætte noget musik på, det kan være heavy, eller det kan være garage, eller det kan være folkemusik for den sags skyld. Det kan også være a cappella, men svinger det, eller svinger det ikke? Det er der heldigvis selvfølgelig stadig individuel mening om hele tiden, men det er jo det, der handler om. Svinger det for dig? Okay, så kommer du ind i filmen, så begynder så at køre billederne og ditten og datten videre, ikke? Så om det er fedt teknolej, det er om det svinger eller ej. Okay. Avicii, er det fedt techno? Jeg synes, det er genialt, det der er. Manden har startet noget nyt, ikke? Også det er altså folk, der kommer og skaber et eller andet nyt, som ikke har været der før, men som er obvious, og som folk bare, hey, hvorfor har man ikke gjort det før? Hvorfor har man fandme, han har ikke blandet den her dance-genre med nogle gode country-melodier? Ja. Altså, og jeg tror ikke, det er noget, manden har planlagt. Det her, han har sikkert bare, måske han har været inspireret af Cotton Eye Joe eller et eller andet. Men i hvert fald, så er det bare sådan, okay, det er så lige til højre benet, men der er ikke nogen, der har gjort det på den der måde. Nej. Det er genialt, og det er meget, meget velproduceret. Og især også, han er så ung, ham der, og historien går på, at han sidder og skal spille til den der Ultra Festival der i Miami, eller hvor det er, som bare er ligesom mækkaget for det der, ikke? Og så laver han sit sæt, og et halv time inde i sættet, der går tæppet op, og så sidder der bare nogle af de bedste countrymusikere, og folk er sådan, ah, fed idé, men efter 5 minutter, så bare sådan, buh, de vil bare have fest, ikke også? Men han spiller det ud, og han græder bare bagefter. Han er helt ked af det, for folk, de kaster bare tomater efter ham, og han er bare i gabestokken, og ingen forstår hans kunst, ved? Og alligevel vælger han at udgive den der single, og så bliver det, ja, verdenshit, ikke? Det synes jeg, det er hatten af for sådan noget der, man tror på den ting der. Man bare sådan, okay, ingen forstår det, gør det alligevel. De forstår det om et halvt år. Hej, vi ser Nick & Jay, Novemberveje. Her er forbandet melodiøst. Godt gået, drenge.
Tak. Tak. Det er sådan, at man groover med på første gang, man hører den. Altså, man behøver så ikke høre den to gange for os. Den kan jeg godt med. Sejt. Det er godt lige at komme ud og mærke, hvad sådan... Fornemme, hvad folk, til ja, hvad folk hører ud og hvad I lytter til. Vi skal bare ringe, så skal vi nok... Så skal vi nok rose, ja. Hvis I gør det overhovedet. Morgenrose er en god ting. Der er jo flere, der har skrevet ind. Lene har skrevet, at hilse og sige tak for en masse fed musik gennem tiden. Og de har igen ramt lidt med det seneste album. Jeg så også, Anna havde skrevet en mail, som hun har fulgt jer lige siden starten, lige siden hun var 6 år gammel. Og glæder allerede til at opleve igen til næste år med mange kram. Til næste år, jamen der... Ja, det er jo snart næste år. Det er snart næste år, ja. Tæt på, ja. Så skal vi nok prøve at sørge for nogle oplevelser næste år. Inden I stikker af, Jørgen, vi spurgte statsministeren sidste fredag, da hun var her. Allan Simonsen, vild med dans. Jeres sådan umiddelbare... Ja, eller nej. Om hvad? Hvad er spørgsmålet? Jamen, hvad, har I nogen kommentarer på den situation? Er I for eller imod? Men jeg har ikke helt... Jeg ved bare, at han, alle snakker om Allan Simonsen. Jeg ved ikke, hvad skal man være for, hvad skal man imod omkring det her, ikke rigtigt? Om han skal blive vild med dans, eller om han ikke skal blive vild med dans? Skal der bare blive. Det er fint. Han skal da bare fyre op. Simpelthen. Stille og roligt. Nå, men det er jo et frit land. Det er jo demokrati. Så hvis folk stemmer på ham, så er det vel det. Det er sjovt, I siger det, fordi altså, de var ude og politikere i hele sidste uge og sige alle mulige meninger og ting og sager. Men en af de ting, som de ikke turde forholde sig til, det var Allan Simonsen. Nå, det forstår jeg sgu da godt egentlig. Det er det rigtigt. Hvis man siger noget forkert der, så mister man jo enten alle sine stemmer, eller får dobbelt op på dem. Men du kan godt sige, at jeg vil skære ned på sygehuset. Det er ikke så galt. Nej, Allan Simonsen, det er patent emne. Det er patent emne. Det er noget med bare lavere skatter og lade Allan Simonsen blive. Ja. Sådan er det. Ja, han har en fremtid i politik. Det er godt, ja. Drenge, I er ude at spille også her. Blandt andet så kan man opleve jer lørdag den 30. november. Det er altså om en lille uge tid i Musikhuset i Aarhus. Ja, I kommer bare. Okay. Det er en aftale. Super godt, I kunne være her til morgen. Fornøjelse. I skal sikkert videre, at I er nok et travlt program. Men I er altid velkommen her på ABC. Tusind tak. Og have en god weekend, ikke? Ja, lige meget hyggeligt. På ABC.